Og så alle sammen, velkommen til. Okay. Velkommen til, mand. Vi skal til at køre en ny serie her på kanalen. Jeg ved godt, det er lang tid siden, jeg har lavet video herop, men jeg er tilbage igen, og det er super fedt. Det, jeg skal fokusere på, det er at komme ned i vægtkost. Der skal vi ud og have en fast kostplan. Og nu siger jeg fast. Det bliver sådan lidt forskelligt. Nogle gange kan jeg tage en pizza og sådan noget der, så det bliver ikke 100%. Vi skal bare følge den her, men vi har noget at gå efter, så vi har et fremskridt. Og så ud af det, så er det selvfølgelig træning, hvor vi skal løfte nogle vægte og så videre. Det bliver sådan lidt forskelligt. Det bliver lidt løb igennem ugerne. Det bliver lidt træning. Nu er vi begyndt at køre noget armtræning for, sammen med min IL med et Niller, hvor vi kører noget armwrestling, noget træning til det. Så det er super fedt. Så der kører lidt arm, og det sker sådan lidt ved siden af. Så det bliver super fedt at følge med i. Jeg tænker, vi laver nu, jeg kommer til at filme over de næste 2 uger, og så kommer det op fremskridtet derfra. Så velkommen til. Vi skal ud og handle ind nu. Og det skal vi bruge blandt andet til at lave noget smoothie med. Det er på fint for dig. Det der, det er så. Læk. Og hvad har vi lige nu? Altså lige nu, jeg har æg. Der har jeg lidt æg. Og ja, så har vi den her. Det skal vi begynde at have fokus på. Kun 1 kalorie i. Noget chilisauce. Vi skal ned og købe nogle flere af dem her. Så vi ikke har for eksempel, ja, det kan være den her. Creme fraise. Den er altså, jeg kan lige så godt bare tage på. Bare kigge på den, ikke? Så det skal vi lige have fokus på. At have noget ordentligt noget, som ikke er med så meget fedt i. Og ja, hvad hedder det? Sukker, kalorier, alt det der. En af de ting, jeg gerne vil med den her serie blandt andet, det er også at vise, at man kan virkelig godt, hvis man virkelig vil. Og så inspirerer jeg nogle af jer derude, for der er nogle af jer, der har sagt, da jeg lavede det her på Instagram og Snapchat, hvor jeg lige lavede løb, der var der mange, der skrev, om jeg ikke kunne lave en serie med det. Og det er så det, vi gør nu. Så er det bare at holde ud. Og jeg har set andre YouTubere også gør det. Guld Dennis, han trænede i 2 uger, hvor han tabte 1,5 kilo. Sådan er det. Det er hårdere, end man lige tror. Han blev lidt skuffet, han troede, han tabte mere. Og det kan jeg også godt forstå, for han var faktisk rigtig aktiv. Men det er sådan noget, det kommer. Og det er bare holdt ved. Og ja, det skal sgu nok gå. Og så Marcus Hurtig, han har også begyndt på det. Og Futte, han har gjort det mange gange, men han har ikke holdt det ved lige, desværre. Han er ikke, hvad kan man sige, stærk nok til at holde det ud. For det kræver lidt. Det kræver noget. Det er ikke bare lige sådan noget nemt noget. Men jeg er sikker på, at jeg nok skal kunne nå mit mål. Så det vi gør nu. Nu går vi ned, køber de der ting, og så starter vi. Så er jeg kommet hjem i min lejlighed igen. Min kameramand, han skulle videre. Og der mangler heller ikke at blive filmet så meget. Jeg vil bare lige hurtigt filme her, hvad jeg lige har købt ind i dag. Spinat. Vi har nogle hindbær, nogle blåbær. Og det skal vi bruge blandt andet til at lave noget smoothie med, men også bare fordi det er lækkert og sundt. Så har vi noget skyr, lavt på fedtindhold. Og I kan se, 0,2% fedt, det er ikke så meget. Og så er det også højt på protein. Det er lækkert. Så har vi noget havregryn her. Nogle mandler, så har vi noget kyllingbryst og noget kalkunbryst til at putte på vores grovbrød her. Også fordi det er 8% fiber og 80% fuldkorn, så det er lækkert. Så kan vi lave nogle gode boller der, og så har vi nogle bananer. Det er jo nogle af de gode råvarer i hvert fald, vi har valgt at købe ind her. Og det er i hvert fald starten. Jeg har allerede sådan noget som kylling, oksekød og laks for eksempel op i min fryser, så jeg har allerede det til aftensmad. Det her det er sådan primært morgenmad og middagsmad. Jeg købte den til i dag, så det er det, vi starter ud med. What's up, guys? Jeg ligger den lige her. Lige nu der er jeg oppe ved duen, hvor vi skal køre lidt bryst i dag. Og vi skal køre noget armtræning i dag. Som I kan se, så har vi et armwrestling-bord. Og det er fordi, vi begynder at gå rigtig meget op i armwrestling. Og begynder at se de der videoer, der er på YouTube. Jeg ved ikke, om nogen af jer derude også gør det, men det begynder at trende sådan okay over i Amerika og så videre. Der er sådan en stor turnering over i USA, der hedder WAL. Og så er der også en del over i Rusland, der gør det med PAL. Og alt det der følger vi rigtig meget med i. Jeg synes, det er sjovt og sådan noget at gå op i, og hvad man lige skal træne, og hvordan teknisk det er osv. Så det vil vi begynde at gå lidt op i. Og derfor er Dune, han har købt et bord her og købt nogle forskellige redskaber til at træne armene. Det er godt, Dune. Ja. Jo, det køres. Og så er vi begyndt at... I dag der skal vi træne bryst. Ja, bryst og skulder. Og skulder. Vi tænker bare, at vi sætter noget musik på, så kan I lige se lidt, hvordan vi gør det. Skal vi gøre det? Lad os gøre det, mand. Lad os gøre det. Der køres! All
Alright guys, det I ser her, det er, at vi varmer op først med stangen. Så putter man lidt flere kilo på, og så putter man lidt flere kilo på, indtil man er op til det, man skal løfte. Ligesom for at varme leden op, så man ikke bare løfter direkte tungt med det samme, men ligesom får lidt mere kilo på, så kroppen lige får noget blod rundt, og ligesom er klar til at løfte tunge løft, man nu skal løfte. Jeg er ikke særlig stærk i bryst, jeg kan kun løfte, min PR den er 85 for én rep. Så der, jeg, det er min svage, det er min brystmuskel, også fordi at jeg har 10 cm længere fra fingerspids til fingerspids, fandt vi ud af sidste gang vi målt i forhold til normalt, så det gør sådan, at jeg lige skal lidt længere ned. Til gengæld så har jeg lidt nemmere ved at dødløfte, fordi så kan jeg, har jeg ikke lige så langt ned til stangen. Så det er selvfølgelig en fordel der, men det skal nok komme. Mit mål det er at ramme 100 kg bænk på et tidspunkt. Ja, for én. Så hvad som vi kan. Dit bedst! Jeg kan lige gøre klar. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det. Jeg ved, jeg tror ikke, jeg kan. Skal vi prøve? 80 kilo bænkpres. Okay, det kunne godt. Sygt. Det er din PR, er det ikke det? Nej, ikke 85. 85? Ja, 85. Det er military purse. Hvor mange kan du købe? Hej guys, jeg har lige sat redigeret det, I lige har set på YouTube her, og det er optaget for cirka halvanden måned siden. Og der er sådan lidt, jeg skal nok have nogle lidt flere vinkler med, og du ved, jeg har ikke lavet nogle outro, så dem skal jeg også lave nu. Og det er simpelthen fordi, at jeg er jo lige tilbage til YouTube-gamet igen, jeg har gjort det lang tid. Men det skal ikke stoppe mig, jeg skal bare tilbage igen, og så skal nok sådan per afsnit sådan blive bedre med tiden. Så når vi kommer til, lad os sige, det 10. afsnit, så kan det være, det er meget bedre, altså der er ting på flere vinkler. Der er også kommet outro derhenfra og alt det der, ikke? Men det kommer med tiden. Lige nu skal vi bare i gang. Til nye på kanalen, husk at subscribe. Tryk på den der ringklokke, så I får notifikationer, hver gang der kommer en video op. Husk at, hvis I synes videoen var god, og generelt gerne vil støtte, så vil like. Og så må I gerne smide en kommentar. Jeg læser alle kommentarer, så synes I episoden var godt, eller vil I ønske mig held og lykke, eller whatever, skriv ned i kommentarfeltet, så læser jeg det 100%, eller det støtter 100%. Og begge andre, så må I i hvert fald have det godt. Tusind tak, fordi I gav så med. Jeg håber, I gider følge med på rejsen. Det skal nok blive fedt. Vi ses i næste episode. Hej.